kan jeg godt. Smid bare ind. Jeg kan ikke åbne. Det er da lortelåg, det her. Mit navn er T. Kan jeg ikke gå for? Jeg må lige låne det. Nej, du skal ikke åbne. Hvad være? Jeg kan åbne. Backrooms. Jeg har ikke lyst til at have din tissemand tæt på mig. Eller jo, det vil jeg faktisk ikke gerne. Kom med det. Det jeg egentlig også. Hvem tissemand er det der? Den i posen, det er min. Den i posen? Nej, han har det fint. Jeg har det rigtig, rigtig fint, efter jeg har fået den her i hvert fald. Optaget på en privat vej i Mexico. Me with the cartel. So guys. Mega random intro. Nu står det mest random af sted i hele DK. Vi står fucking random. Men vi skal bruge. Vi står mega random. Jeg har ikke drukket i 4 dage. Jeg mener det, jeg har abstinenser. Jeg ryster i lige nu. Det er ikke godt. Nej, det har vi allerede ikke. Vi har en lille gave til Philip der. Fordi vi skal til Gilde, studentergilde. Og jeg tror han er allerede i gang med at drikke. Og vi har også lige fået en enkelt eller 2 inde. Så men ja, vi skal bare derhen af og så det er som om jeg har mistet min mødom igen, mand. Fuck, det er lækkert at drikke igen. Ja, vi smutter bare derhen og så filmer vi når vi kommer derhen. Hvem var det, der havde heroin? Her er der heroin. Må jeg se? Nej. Kan vi få navn, telefonnummer og køn? Ja. Mit navn er William. Telefonnummer? Køn? Det er mand. Pronouns? Nej. Luk røven. Ja. Tak for du skal komme der. Jeg vil bare lige sige noget. Gratis fadøl. Jeg har aldrig skat en mand. Det er for... Og selvfølgelig stoffer. Øj, ja. Day 2. Ja, 9 ud af 10 gange så ødelægger to ting i vores. Det er sindssygt. Han skal bare kigge på, så falder den ned. Falder den. Hvis ikke lige udstille noget sådan der... Det kan han ikke. Ej, vel? Ja. Det var godt. Har du kølet necklace på i dag? Ja. Hvad var du fået den af? Min bedste mor. Har din mor gav en pearl necklace? Jeg skal købe direkte på Temu, ikke? Har Temu givet dig en pearl necklace? Så kører vi, mor. Status er... Jeg kunne se, det gik ned i går. Vi er fucking live, Bjerg. Og vi har masser... Vi har sprudt nok. Marker, vi blev scammet. Jeg gider ikke det her med. Hvad er det, vi skal? Skal vi ind i teltet nu? Ja, jeg ved det ikke, Marker. Jeg vil bare ikke være fuld. Hvorfor stiller du så mange spørgsmål? Prøv! Ja. Det filmer vi. Jeg lagde den hårdeste lort her tidligere i dag. Det er ikke ren vodka. Men jeg kom bare hjem fra indertøsen der. Og det er sådan lige inden jeg smuttede, så lagde jeg bare den ondeste lort nogensinde. Og så løb jeg op til toget. Jeg håber, du møder hende. Det håber jeg ikke. Prøv dig sit køleskab. 2 uger siden. 1,5 like, og I ser min tissemand. Bunden den her. Bundelig. Ja, du bunder du det med. Ej, det skal resten i hår. Bund. Ja, du er... Ja, okay. Jeg prøver lige film, og så vis, hvor mange mennesker der er, så kald det en fucking movie. Vi laver til vores anden, så hvad fuck? Damn. Jeg tror, der er mere fucking gang i en KZ-lejr for den 1944, mand. Det er hendes mor, I er klar.
This house is shotgun. This is house is shotgun. And this is how to shoot it. Så det vi gør nu, vi skal ind i teltet nu. Vi skal ind og drikke pløger hammer. Er vi enige, Thor? Thor, der skal ikke nogen aldersgrænse på. Thor, der er ikke nogen aldersgrænse på. Thor, hvem? Hvem spurgte? Jeg viner, vi skal ind og fucking fyre den af. Wow. Fyre den af. Vi skal fyre den af. Jeg har lige brugt 1,5 milliard ind i baren. Det er han sagde. Kan jeg ikke få en vand? En vand? Men du kunne få 1 million øl. Jeg skal bare bede om 1 million bajer. Så havde jeg lige måske været med til, og så blev jeg spændt. Så var det lige til. Men jeg så overveje lidt. Han kommer ikke her lige nu. Skal vi ikke lige have vores daglige fix? Og de bliver ved med at snakke om Back to the Future, som om det er en god film. Jeg er med til der Back til fadelsanlægget. Ja, men bro, stadigvæk, vi skal have vores daglige fix. Vi skal have vores daglige fix. Ja. 50 likes, så vi laver en giveaway på et karton smøger. Mine venner i går smurte ind i mit eget bræk, der var helt fucking blot og indtørret. Hvor er det sjovt? Jo, hold da. Fuck op. Fanget. Bund eller bøsse. Yeah. Om jeg kommer? Jeg er allerede kommet.